forberedt. Det er okay. Sæt dig ned, Jonathan. Ja. Ej, hvor hyggeligt. Nu er vi hos Tara. Tara Aller. Skal lige fortælle dem, der sidder der her. Fordi vi er i din stue, men Tara, du skal på flotille hen mod Gaza. Ja, og så har vi Mette Nielsen. Og du har jo været med sidste år. Ja, det har jeg. Og så har man mig, der hedder Jonathan Ofir, der ikke har været med, der overvejer at være med sidste år. Vi gjorde det ikke. Ja. Så vi tænkte, at det kunne være interessant at snakke lidt om, hvad man bliver motiveret af at gøre sådan noget, og hvorfor vi gør det. Og jeg siger vi, selvom jeg er ikke med, så er vi med på andre måder. Der er mange, der er med på andre måder. Ja, rigtig mange. Ja. Og du er med, og du har været med selv før jeg var med. Altså, i alt det her arbejde. Ja, det er virkelig rigtigt. Og det er jo også, det her med motivation er jo også noget, vi har talt om, altså som sådan os tre. Hvorfor vælger man at gøre det? Og derfor synes vi også, det kunne være måske interessant for andre at få et indblik i, også i håbet om, og med vidstheden om, at I er med. Vi er alle sammen med, når Tara tager afsted. Og det er vores allesammens kamp at gøre alt, hvad vi kan for at stoppe og bryde den blokade, som er rundt om Gaza lige nu, den ulovlige blokade, der gør, at der ikke kan komme den hjælp ind i Gaza, der er brug for. Og samtidig også at sætte et klart statement og sige, vi vil ikke en verden med folkedrab, vi vil en fri verden. Ja. Men hvad motiverer sådan, hvad har sådan motiveret dig til at sige, det vælger du at gøre nu, Tara? Altså, der er så mange dele i det. Der er sådan, hvad har overhovedet motiveret mig for at komme ind og være aktiv i bevægelsen og støtte op om et frit Palæstina på de måder, jeg nu engang kan. Og meget af det er jo, hvordan jeg voksede op med mine familiefortællinger og med sådan en vished om, at man skal altså kæmpe for den verden, vi vil se. Den kommer ikke af sig selv. Og en enorm vrede over, at det lige netop er holocausten og mine familietraumer og dine familietraumer, der bliver udnyttet og brugt til at begå et folkedrab igen. Men jeg tror, motivationen nu er her i forhold til at vælge at tage med flotillaen, den er meget mere bundet til det håb og den kærlighed, jeg mærker herhjemme og globalt. Altså, man har jo forbindelser til folk over det hele nu, ikke? Men at jeg kan se helt sådan i min hverdag, at handling giver håb, og vi bliver bedre til handlinger. Vi bliver nødt til at tage nogle skridt. Det var overhovedet ikke givet, at jeg ville tage en beslutning om at tage med på en båd. Og det har jeg kunne gøre, fordi jeg har haft andre handlinger, men også været omkring andre mennesker, som for eksempel dig. Og da du tog afsted, det var jo også kæmpe stort. Og der lærte jeg en ny handling, jeg kunne tage ved at lave noget aktion omkring opmærksomhed på, at på det tidspunkt var Global Sumut-flotillaen, der var blevet interceptet, men at vi vidste, at I var bare få dage bag dem. Så ja, mange motivationer. Vi ser, hvad der foregår, og vi ved, at ansvaret ligger på os alle sammen. Få gjort noget ved det. Og jeg tror også, det der sådan er så vigtigt at sige nu, hvor Tara skal afsted, det er også, at det er også et skub til alle os andre om at fortsætte kampen og gøre, hvad vi kan herhjemmefra. Jeg kan huske, da jeg sad på båden på vej til Gaza, og du sendte mig en lydbesked, Tara, hvor at du sagde, at du simpelthen havde siddet
nu kan jeg ikke huske, hvad den bro, Knibbelsbro, hvor du havde sat dig alene. Altså I startede med at være mange, men du havde besluttet dig for, at du ville blive siddende der. Og jeg kan huske, at jeg også så billeder fra det, men jeg blev så rørt, fordi du også beskrev, at du blev inspireret til at gøre det, fordi du så os andre tage afsted, og tænkte, jamen så kunne du også godt gøre den handling, og skabe den opmærksomhed omkring, at vi var afsted. Og du skal vide, det inspirerer mig helt vildt meget til også at fortsætte kampen og gøre alt, hvad jeg kan, for at der skal fokus på den flotilla, som du og tusindvis af andre skal afsted på, som er så vigtig. Det skal inspirere os andre til at fortsætte. Og det, at vi tør at insistere på at risikere noget for vores medmennesker, synes jeg er så smukt og så vigtigt. Fordi det er os, der et eller andet sted har ansvaret, mener jeg, for at handle, når vi ser uretfærdighed. Og det er du et kæmpe forbillede for. Så det er virkelig inspirerende og rørende. Jeg synes, det er fantastisk i den bevægelse, som vi er en del af, at vi kan inspirere hinanden. Og vi kan støtte hinanden i den her kamp, som jo ikke er nogen hemmelighed, også er hård til tider. Og nogle gange virker håbløst. Ja. Jeg talte med de 2 arrangører her i Danmark, som ligesom sender dig afsted på en måde. Og de nævnte, at de var med i det her siden 2008. Altså, jeg ved ikke, om folk er klar over, at den her blokade, den eksisterer officielt fra 2007 på andre måder tidligere. Men at der har været de her flotiller hvert år siden. Og de første par år så blokerede Israel ikke på samme måde, så de kom faktisk til Gaza. Men så begyndte det at være et problem for Israel. Og så havde vi den her meget dødelige episode med Mavi Marmara i 2010, hvor 10 blev dræbt. Altså 9 på stedet, og en, der døde efter mange måneder i koma, var det. Og så kunne man tænke, efter sådan noget, så bliver det ligesom et spørgsmål om, okay, kører vi for at blive skudt? Sejler vi for at blive skudt? Det er ikke sket på den måde mere. Det var også stort, hvad kan man sige, shitstorm for Israel, okay. Men siden der er det også blevet sådan lidt en øvelse af, at vi ved godt, at Israel kommer til at stoppe de her både, formentlig næsten 200 kilometer fra stranden, bringe dem ind til Israel, som de slet ikke vil. Og så siger, at det er ulovlige indtrængende i Israel. Altså kidnappe dem, arrestere dem og sende dem på et tidspunkt tilbage. Så på en måde kunne det virke for folk, at man kan sige, jamen hvorfor gør I det så, hvis I ved, at de bliver stoppet, næsten med sikkerhed, ikke også? Hvad tænker I om den der håbløshed-agtige? Jeg tænker, at hvor der er vilje, er der vej. Og det vil jeg insistere på, der er. Selvom vi blev informeret om risikoen ved at tage afsted, og selvom jeg vidste risikoen ved at tage afsted, da jeg valgte at sejle i efteråret 2025, så havde jeg det sådan, at der er altid et håb. Der er altid et håb for, at Tara og alle dem, der sejler med Tara i den næste flotilla, når frem til Gaza. Og det er derfor, vi bliver ved med at fortsætte, for det lykkes på et tidspunkt. Det ved jeg. Det er jo ikke noget, som du siger, vi gør for at hvad skal man sige, bevidst udsætte os selv for noget forfærdeligt. Vi gør det, fordi vi insisterer på håbet, og vi insisterer på, at det er også i civilbefolkningen, der skal ændre situationen. Det tror jeg virkelig, det er, og jeg tror også på, at det lykkes. Og jeg vil tro på, at det lykkes lige så længe, at I sejler, og vi vil kæmpe for, at det lykkes. Fordi det er ikke kun Tara, der skal sørge for, at det lykkes. Det er også en fælles kamp. Så vi må ikke lade magtesløsheden tage over, synes jeg. Jeg synes, håbet i det her er rigtig, rigtig vigtigt.
Og der var jo faktisk på den Sumut-flotillaen, der sejlede lige før os, der var en båd, der var så tæt på at komme til Rasser. Og det var jo, fordi de var så mange. Og det er jo den største flotilla nogensinde, som Tara skal med på. Så der er rigtig meget håb. De er for travlt, og de har gang i mange ting i Israel lige nu. Så jeg tror på den her flotilla, og jeg ved, at vi kommer til at fortsætte på alle mulige måder, uanset hvad der kommer til at ske. Fordi Israel tror, at de tager mod fra os, men det gør de ikke. Vi fortsætter, fordi vi vil insistere på, at vi vil jo andet. Og i øvrigt, det du fortalte før, at vi blev anklaget for terrorisme, sæt i terrorfængsel, ikke? Det er jo også helt vildt, at os, der tager afsted på en ikke-voldelig mission for at bringe nødhjælp til et land, og der udsættes for folkedrab, bliver anklaget for det. Ikke? Og det er jo også derfor, vi skal insistere på medmenneskelighed og insistere på forsæt, fordi det er ikke forkert at ville give mennesker nødhjælp. Det er det ikke. Men det er sådan, man kan prøve at intimidere folk til ikke at handle. Om det er at prøve at sejle til Gaza, eller om det er herhjemme, så er det jo de der trusler, der hænger over hovedet om, at hvis man handler, så kan man også blive beskyldt for, ofte er det jo antisemitisme, folk bliver beskyldt for, der ligger også i det, altså at alle vores handlinger, vores demonstrationer, eller vores blokader, eller andre aktioner, der ligger ligesom en trussel om, at det kan være, at der er nogen, der undersøger det for at være terror. Og det jeg også synes, der var vildt, jeg oplevede, da jeg blev kidnappet, og sammen med den besætning, jeg var afsted med, det var jo, at de soldater, de besættelsessoldater, der ligesom kommer op på vores båd, jeg var ikke i tvivl om, at de virkelig troede, at jeg var ond. At jeg ville dem det ondt. Der var en, der sagde til mig, at jeg ville slå de jødiske børn ihjel. Jeg prøvede at sige, at jeg har intet imod jøder. Jeg sidder med 2 her, og jeg holder så utrolig meget af jer. Altså, det handler jo... men det er bare for at sige, hvor dybt de her mennesker... Nogle mennesker i det israelske samfund, i hvert fald de soldater, jeg mødte, er virkelig hjernevasket til at tro, at os, der vil medmenneskeligheden og friheden til et folk, at vi er de onde. Og det tror jeg også, den mission kunne. Jeg tror, at det, at vi har en ikke-voldelig mission, og på en eller anden måde viser vores modstand selvfølgelig mod besættelsen, men også viser, hey, vi er helt almindelige mennesker, der sætter os op på en båd for nogle andre mennesker. Det kan også noget. Og det viser sig, at det er en trussel. Altså, hvorfor skulle de stoppe de her både? Det er nok det, at det er en PR-trussel. Og de kyniske kommentatorer, så for eksempel på Greta Thunberg sidste år, sagde, at det var et PR-stunt. Jeg kan ikke huske, hvem der kørte. Hvad er det for noget PR-stunt? Jamen, altså, det er blevet et PR-spørgsmål, fordi regeringen og dem, der skulle være voksne i den her verden, de reagerer ikke, så vi er nødt til at gøre nogle ting, som er på en måde ret, det er jo ikke for sjovt. Nej. Altså, det er jo ikke sjovt at sejle i Middelhavet og kaste op. Nej. Nej. Nej, det er det bare. Ja, det I lige nævnte, nu nævnte du det, Tara, det her med antisemitisme, at vi kan blive meget, blive anklaget for det som bevægelse, som mennesker. Hvad tænker I om det som 2 med jødisk baggrund, der sidder her, du sejler nu afsted? Hvad tænker I om de her anklager? Det må også bare føles, tænker jeg, når man har jødisk baggrund, virkelig sådan endnu mere voldsomt.
er vi blevet Teflon-agtige. Altså, igen, Greta Thunberg er antisemit nummer 1 eller 2 i verden, og, altså, og Miss Rachel, som hjælper børn og laver fundraising for børn, hun er I don't know, det er sådan, altså det er blevet fuldstændig udvandet det her. Israel er ude at sige det. Ja, Israel vurderer dem til at være top antisemitter. Ja. Så det, altså et eller andet sted. Og, altså for det første, som jeg også sagde tidligere, altså det rammer dybt, når man ved, hvad prisen for reelt jødehad har været. Altså, at man så misbruger det på den måde. Og så samtidig, så er der også en sådan en... Så bliver jeg også når nok til et punkt, hvor jeg sådan bliver i tvivl om, vi kan gøre noget ved den reelle antisemitisme. Fordi nu er det så nemt bare at sige, jamen det er bare et angreb, som zionister bruger. Og ligesom feje den reelle antisemitisme til side. Og det er overhovedet ikke det, der er i fokus nu. Og det skal det ikke være. Men det bliver bare sværere at håndtere reelt jødehad, når det hele tiden af Israel og den danske regering og så mange andre bliver blandet sammen. Og det er jo dem, der skaber forvirring om det. Ikke? Ja. Men sådan, hvad tænker du, Tara, som du håber selvfølgelig at komme til Gaza? Men sådan, hvad håber du ellers, som det her kan gøre, at du vælges med en person, et fantastisk menneske med jødisk baggrund, med Jøder for retfærdig fred, har kæmpet rigtig meget, altså kæmpet for Palæstina her i Danmark, nu vælger at tage det her skridt. Hvad håber du sådan at få ud af det? Altså jeg tror især her i Danmark, så er der stadig rigtig, rigtig mange, der begrænser sig selv og ikke tør påpege, at de godt kan genkende, at Israel begår et folkedrab, fordi de er bange for den stempling. Og det synes jeg da også, nu ved jeg ikke, hvem vores regering kommer til at være, eller vi har fået en, mens vi har siddet her på sofaen. Men det synes jeg da, vores regering og Mette Frederiksen har været fuldkommen medskyldige i, og det har de gjort bevidst for at ligesom give sig selv et skjold. Og jeg håber, at det kan være med til det med, at jeg er med ude og kan snakke om de her ting, kan være med til at gøre folk lidt mere robuste over for, om de får den beskyldning. Og jeg ved godt, det ikke er ingenting at blive anklaget for det. Det kan være rigtig, rigtig hårdt. Men også bare sådan, jamen det bliver vi andre, det bliver jøder også beskyldt for. Altså vi er selvhadende, vi bliver sgu nødt til, som i de positioner vi er, på den måde vi kan, at rejse os op og sige, okay, de beskyldninger rammer os, men vi gør det alligevel. Ja, det er ligesom en prioritering, okay, altså der har været holocaust, okay, altså der er jødehad, okay, men der er også et folkedrab, så altså vi skal ligesom bakke os ud af protesten for frygt at blive kaldt antisemitter, og så simpelthen tillade folkedrab bare køre. Fordi vi skal ikke fornærme nogen. Så altså hvis vi betaler den pris, så tror jeg, at det bliver rigtig slemt med antisemitisme, fordi så bliver det hele sådan meningsløst. Hvad er det, vi beskytter? Ja. Vi er nødt til at beskytte mennesker, hvor de er, og hvem de nu er. Og så udover at jeg er en dansker med jødisk baggrund, så håber jeg også, at folk de kan mærke, at jeg altså bare er et almindeligt menneske. Altså, jeg siger ikke, det er en almindelig ting at vælge at gøre, men der er altså,
jeg kan gøre det her. Jeg er i en position, hvor jeg kan vælge at tage den her handling. Men for det første er vi ikke kommet natten over. Altså jeg har været i aktivisme og lært fra forskellige aktivismer i mange år. Aktivister i rigtig mange år. Både herhjemme og i udlandet. Og har lært sådan meget, meget gradvist, okay, men jeg kan gøre en forskel ved at køre den her kampagne på Twitter, da det var relevant. Og altså sådan, at man bygger ovenpå, okay, men jeg kan også godt stå på en scene og snakke til folk, eller jeg kan hjælpe med at male nogle skilte, eller altså der er så mange forskellige ting, man kan gøre. Og det bygger oven på hinanden. Man lærer, okay, men jeg kan noget mere. Og rigtig mange af de der begrænsninger, vi sætter for os selv, dem kan man godt overkomme. Virkelig. Ja. Og så sagde jeg det som om, at jeg havde en anden pointe. Det har jeg sikkert også. Men den har jeg glemt. Det var for det ene, og så var der for det andet. Jeg synes, det var en god pointe. Ja. Jeg kom bare til at tænke på sådan, hvis nu sidder Jonathan og jeg jo her og hæpper på dig, og vi er med dig, selvom vi ikke er fysisk med dig, så ved du, at vi tænker på dig. Og vi gør alt, hvad vi kan herhjemmefra. Hvordan kan vi, Jonathan og jeg, og hvis der er nogen, der ser den her video, bedst støtte Flotillaen og dig, tænker du, altså på den her meget, hvad jeg synes, meningsfulde og vigtige mission? Ja. Altså for det første, hold øje med den. Altså følg med, og hvis din algoritme ikke serverer dig det hele tiden, så opsøg det. Er det ikke rigtigt, at den store gruppering, The Freedom Flotilla Coalition, eller hvad er det, den hedder? Det er så kompliceret, det her landskab af forskellige grupper. Det kommer vi til at sætte på titlerne. Der er mange forskellige grupper, der skal samarbejde, og det er jo også en af de ting, der er historisk ved det her. Altså, vi prøver at opnå noget. Almindelige civile mennesker, som skal arbejde sammen. Det er rigtig svært. Det er rigtig svært. Men det kan lykkes, og det har lykkedes. Og jeg tror igen, det er jo også det der med, at vi øver os. Det kan godt være, at vi øver os i at blive bedre til en flotilla, men alle de tusindvis af mennesker, der er med til at arrangere en flotilla, de lærer også noget, som så gør en forskel, når de kommer hjem og skal planlægge andre ting. Nu hopper vi lidt rundt, men det gør ens hjerne også. Altså, noget af det er selve den her mission om at nå frem til Gaza og vise, at den her blokade, den kan brydes, og den skal brydes. Men det er overhovedet ikke nok i sig selv, og vi får kun den reelle forandring, som der skal til, hvis der er nogen, der tør begynde at lægge et pres på Israel, og derfor bliver vi nødt til at insistere på at fortsætte med at lægge pres på vores regeringer i hele verden. Og der er heldigvis tegn på krakeleringer rundt omkring i hvad folk ser. 100%. Altså jeg tænker i hvert fald noget af det, som jeg vil gøre. Det var det, der var spørgsmålet. Men det gør ikke, altså du skal også afsted lige om 11:30, havde jeg sagt, lige om et sekund. Så vi er også lidt strenge, at vi hiver dig ind her, og vil gerne være sammen med dig. Det er altid dejligt at have dig på besøg. Jeg tænker i hvert fald, det vi sådan, som bevægelse og som mennesker, tænker jeg, kan gøre alle sammen, det er jo, som du siger, holde øje med, hvor vi kan se på sociale medier, holde øje med nogle posts, vi kan dele. Man må også gerne selv skrive, hvis man har mod på det, og sige, at vi skal holde øje med flotillaen. Man kan jo også gøre medier opmærksom på, at det her det sker. Og så kan man gå på gaden jo. Altså gå til demonstrationer. Hvis der kommer nogle akut demonstrationer, mød op til dem. Man kan stå med et skilt alene. Det må man gerne, vi lever i et demokratisk land. Så kan det godt være, at politiet kommer og spørger, om man har en demonstration. Der er nogen, der er blevet spurgt, når jeg står alene. Og så har jeg sagt ja, men jeg er kun mig. Så det må man gerne. Jamen, det har Tara også gjort. Så sådan, altså,
man kan gøre alt fra at stille sig op alene, eller være to, eller tage op til en aktion, hvor man er mange. Men det vigtigste er, at vi ikke er Kommer til stor demo i maj måned. Kom til stor demo i maj måned. Præcis. Ja. Så hver en handling, man gør, samtalen, man tager til den fødselsdag, man skal til, eller på arbejdspladsen, er vigtig. Og den er du med til at skabe, fordi du vælger at gøre det. Så det er vi altså virkelig dyb respekt og så taknemmelig for. Ja. Jeg tror, jeg er enig i de ting, du siger, og det er... der er så mange handlinger, man kan tage. Jeg tror også, jeg vil gerne anerkende, at der er også folk, der allerede mærker, som bare er i nogle sårbare situationer, og ikke føler, at det er sikkert for dem at tale om det. Så det er heller ikke, fordi der er en forventning om, at man skal kunne gøre alting på en specifik måde. Og hvis man ikke deler det på sine sociale medier, betyder det ikke, at man ikke har hjertet det rette sted, og ikke kan gøre en forskel på en anden måde. Man kan måske sende opdateringer i privatbeskeder i stedet for. Det kan også være, at man bare, i stedet for at man snakker direkte om flotillaen, måske vælger, okay, nu fokuserer jeg lige lidt ekstra energi på at fundraise til noget i Gaza, eller, fordi det hele hænger sammen. Og fokuset er jo, vi vil ikke tage afsted, hvis ikke fokuset var på Gaza. Det er det, vi gør det for. Så bare, huske, at der er mange måder at gøre det på. Og der er ikke nogen forventning om, at man skal gøre det på en helt specifik måde, eller kunne, som vi tre, der sidder her, dedikere enormt meget af vores liv til det. Alt hjælper, alt hænger sammen i det. Ja. Præcis. Ja. Jeg tænker, at måske skal vi afslutte vores aftaletid, men jeg tænker, at det at bryde blokaden, det er jo også, man kan jo også bryde de grænser, som man tror ligger der. Og de bliver lagt alle steder. Du bliver terrorist, hvis du tænker den tanke. Ikke? Du bliver terrorist, hvis du sejler mod gader. Nej, man kan godt... Man kan udfordre de forestillinger. Ja. Og mange af dem er bare dem, vi selv vælger at eje. Jo. Skal vi så ikke bare sige Free Palestine? Ja, det gør vi. Free Palestine. Tak for snakken. Ja, og god rejse. Ja. Vi kunne blive ved i timen i en sang.